Som I kunne se lige før, så har Jack fået pløjet den sidste af de der to marker, som hører med til det der nye landområde, som han har købt. Og nu skal der jo ligesom gøres noget ved de der marker, der inden at de er klar til såning. Og den vigtigste ting er jo, at de skal have noget kalk. Så nu knapper vi lige kalksprayen bag på traktoren her og kører over til marken. Og der er jo sådan et lille stykke vej at køre over til det der nye sted, som Jack han har købt. Og det er så også derfor, at Jack han nu er ved at overveje en ny investering. Men nu drejer vi lige til venstre her, og så var det jo ikke sådan specielt længe inden vi er der. Og den der sidste mark, som jeg kan få i pløjet, er sådan en rimelig god størrelse på en mark, så han har fået udvidet hans agerbrugsområde med et godt stykke ved at få fat på de der to marker der. Og måske så er der også en anden lille ændring på vej ved den der mark der, som at I så, at Jack han fik pløjet i sidste afsnit. Men nu er vi sådan lige ved at være rundt omkring hjørnet her. Nu skal vi bare til venstre her, op ad bakken ved de her træer heroppe. Så er vi lige ved at være der. Og det er faktisk sådan lidt hyggeligt sted det her. Nu må se, at der er jo andre marker her ved siden af, som også er ved at være klar til høst. Men det er så desværre ikke Jacks. Og nu er der sådan en lille stigning her, så det tager lige lidt tid at komme op på traktoren her. Men nu er vi så ved at være der, og som man nok kan se, så har jeg marken her fået en dejlig gul og sort farve. Nu lavede jeg sådan en lille sjov ting på den sidste film, og spurgte om der var nogen, der havde en god idé til, hvad der skulle sås på de her marker her, når de ellers ville være klar. Og selvom filmen sådan næsten er blevet vist 100 gange, så er der kun én, som har været så flink at skrive en kommentar til, hvad der skulle sås på den der mark der. Så derfor så har jeg besluttet mig at give den her mark en navn, nemlig Oles mark, fordi at Ole han kom med en god idé til, hvad der skulle sås på den der mark der. Men nu skal vi så faktisk lige have spredt noget kalk på den her mark her. Og det tager jo ikke sådan helt vildt lang tid, når man har sådan en dejlig stor kalkspreder som den her. Det er lige før det kun lige er et par ture rundt, og så er det klaret. Og en ting, som der måske kunne overvejes for ligesom at få lidt mere jord, ville jo være at tage det her lille hjørne, som der er tilbage herover. Og så fælde de træer, som står her, så de også kunne lægges til marken. Fordi at siden sidst, så har Jack flyttet de maskiner, som stod lige her rundt omkring hjørnet, imellem træerne her, og flyttet dem over på den der lille grisegård der, så når de står der og hænger. Og på et tidspunkt, så skal Jack nok også have dem transporteret hjem til gården, for at have tjekket op på, om at de bare skal serviceres lidt og beholde dem, eller om at han sælger dem til fordel for nogle andre maskiner, fordi nu er de jo ikke sådan helt vildt store, de der maskiner der, som stod der, men traktoren vil han i hvert fald gemme, fordi at den kan jo godt være anvendelig til sådan nogle små opgaver. Og nu er det sådan tæt på i hvert fald lige, at den her mark, han fik noget kalk. Jeg mangler kun lige en lille plet hernede bagved her, som vi skal have lidt. Så er det sådan ved at være overstået. Og så skal vi så bare over bagved herover. Måske skulle vi lige folde lidt sammen her, så vi kan sikre på, at vi kommer igennem her. Og som man kan se, så er der sket noget med de træer her siden sidst, fordi at de har lige vokset sig lidt større. Og nu må vi se, hvad der kan så finde på, han vil gøre med de træer der, fordi at man kan sige nu, hvis man fældede alle de der træer der, så kunne der være en god sum penge med en masse tømmer,
men på den anden måde, så ser det også lidt godt ud med nogle træer. Og nu er der kun lige at køre lidt frem og tilbage her, og så få givet hele den her mark noget kalk. Og så bagefter komme hjem til gården, og så få hentet en såmaskine, så vi kan få gang i de her nye marker. Så har jeg ikke lige været hjemme på gården igen for at hente en såmaskine, og nu tager vi lige sådan en lille afstikker her, fordi at en ting, som at Jack han godt kunne være interesseret i ude i fremtiden, vil være at købe den mark, som ligger til venstre her, fordi at lige derovre bagved til venstre ligger de her to nye marker, og nu hvis Jack han fik fat på den mark, så ville han kunne lave sådan en ny vej over til de andre marker, der sådan ikke behøver at køre så langt, fordi at når der er to veje, man kan køre lige før, der kører vi den anden vej, hvor vi drejer af til venstre hernede, der er så også en anden vej, man kan køre det så rundt omkring her til højre her. Og det er sådan set næsten ligegyldigt, hvad for en vej, man kører, så er der sådan lidt langt. Så det kunne måske være smart at få fat på den der mark, der så kunne lave nogle huller i de der hække, som afgrænser markerne. Det er jo så også noget af det, som Jack kunne finde på at gøre nogle af de marker, som han har i forvejen, fordi at så behøver man ikke at skal køre sådan halv om halv nogle omveje, men det har der så desværre ikke været tid til endnu. Så nu skal vi lige ned tilbage igen, og så begynde at så nogle majs. Så er der kommet gang i majssåningen, og nu lige til at starte med den her lille mark her, så er der en masse vinden og drejen her, fordi der ikke er sådan helt vildt meget plads, og det er sådan et kort stykke lige her til at starte med, men nu når man kommer over på det andet stykke derovre bagved, så er der sådan lidt længere at køre hver gang, og over på den anden mark derovre bagved, så bliver det så rigtig godt, kan man sige, fordi at der er det bare fuld fart fremad. Så er det ikke gået i gang med den næste mark, og nu tager det jo nok lige et stykke tid, inden han er færdig med det. Men nu kan man sige, at det smarte ved den her såmaskine er, at den også giver gødning samtidig med, at den sår de der majs der, så er man jo fri for at skal have en ekstra arbejdsgang. Men det kunne også godt være, at nu inden at Jack han er færdig med at så marken, at han bliver nødt til at skal hjem til gården og så have fyldt såmaskinen op igen, fordi det er vist ikke sikkert, at den kan tage hele den her mark med det der tilbage. Så nu er der måske lige et par timers arbejde herinde, at Jack han skal videre med den næste arbejdsopgave i dag, fordi at nu kan det ikke gøre det kun med at så ting og sager. Der skal også noget fjernes fra markerne en gang imellem. Og nu er Jack jo faktisk så heldig, at der er ved at være udsigter for, eller udsigter til, at der snart kan komme nogle penge i kassen, fordi at kontobeholdningen går lige så stille og roligt bare længere og længere ned. Lige nu der er vi sådan på lige knap 14.000. Og nu hvis at Jacks plan skal lykkes med måske at købe den der nye mark derovre bagved, og også måske købe nogle nye og større maskiner, fordi det man kan sige med den mark, som Jack han i gang med nu, så kunne det jo være lidt en fordel at have en såmaskine, som var en del større. Men så skal man måske også have en traktor, som er lidt større, så der skal jo ske noget på den økonomiske front hele tiden. Så har Jack lige været ude på en lille gåtur, og nu skal vi så hen og have fat i maskinen herovre, nemlig majetærskeren, fordi at et par af Jacks marker med sojabønner er faktisk klar til at blive høstet, og nu er det måske sådan et lidt mærkeligt tidspunkt at begynde at høste på, når klokken den er næsten ved at være 5, fordi der var lige nogle ting, som trak ud for Jack, men nu er det måske svært at se, men hvis man kigger derop til højre, så
viser vejrudsigten, at det snart skal blive regnvejr. Og nu ville det jo måske være smart at få hugget det der søjebønderværk dernede af de der marker, inden det begynder at regne. Og også fordi, at lige nu så er der sådan en rimelig god pris på søjebønder. Så nu vil vi se, hvor lang tid det tager for Jack at få høvlet det her af, for det skulle han jo helst nå og have gjort i dag. Og nu har vi jo så de der to marker over til højre herovre, når vi kommer længere ned, som er klar. Og også marken herovre til venstre. Og nu har Jack så været på god ben tilbage til gården, fordi lige nu så står traktoren og vognen herhenne til venstre. Så nu er der fuld firespring med at få høstet nogle sojabønner, så der også forhåbentlig kan komme nogle penge i kassen igen. Så blev vognen fuld, og der kan jeg få høstet de to første marker nu. Og nu skal vi så lige ned her bag ved Åen Salgsdag, for at se om at der kan komme nogle penge i kassen for det her læs søjebønder. Så er vi lige ved at være der, og nu kan man jo håbe på, at det her, det kan skæbe godt i kassen. Ja, ikke så dårligt. Lige godt 30.000, og så er det jo bare med at komme tilbage igen. Og så få høstet den sidste mark, forhåbentlig inden det begynder at blive regnvejr. Jep, så bliver det regnvejr, men heldigvis så kan man sige på en måde, at Jack han vandt over regnvejr, fordi han nåede lige at blive færdig med at høste den sidste mark. Og nu er vi så lige på vej her med den sidste sjette af de her sojabønner, og Jack har så været afsted i en tur mere med et andet læs. Og lige nu der har vi så 72.000, og nu burde det her sidste læs måske at give omkring sådan 10-12.000 eller deromkring, men det finder vi jo lige om 2 sekunder her, når vi lige får læsset af. Ja, lige præcis 12.000 faktisk. Og så har dækket så 84.577 kroner, eller basøer, hvad man skal kalde dem, på kontoen. Og så må vi jo prøve at kigge på i næste afsnit, hvad Jack han så måske kan finde på at bruge alle de dejlige penge til.